I dag vil jeg lige vise jer en video, så I kan se, hvordan der ser ud her uden for porten på Østre Skovvej. Det er jo en tradition, jeg har haft gennem de sidste omkring 20 år, at pynte med løgvækster i det tidlige forår, og når vi så kommer længere hen, så bliver det sommerblomster og stauder. Det er ved at være en lille måneds tid siden de første blomster de blev sat ud hernede. Der var det rigtig mange narcisser og også nogle enkelte tidlige tulipaner. Så er det sådan, at øh, jeg ja, hen over tid, der skifter jeg de forskellige vækster ud. Når de sådan begynder at fade, at visne, så kommer nogle andre ind. Og øh, i dag, der har jeg altså arrangeret en dels sådan violette og lilla tulipaner hernede, og jeg synes selv, at de går meget godt i spænd med de hvide, de cremefarvede og de lysgule. Det er i det hele taget sådan, at pastelfarver de går rigtig godt i spænd. De klæder stort set altid hinanden, og jeg synes jo, at det er utrolig hyggeligt at arbejde med de forskellige farver, og jeg holder rigtig meget af at sætte dem sammen. Det var et lille kig for mig. Jeg vil ønske jer en rigtig god tid i haven.